Jeg lukker også. Så skal det her med. Her ser vi Nikolaj, der er blevet pissestiv. Efter 12-14 bajer, tror jeg nok. Ja, Nikolaj. Okay, jeg tror også, at dem, der bor her, de kommer ind og klager så meget, som du vælger hele tiden. Ja, jeg har ikke. De Martin, hvad sker der for dig, mand? Jeg filmer dig, som du har beordret. Nå ja, okay, der er ikke noget. Hvis det kommer hjem. Ja, hvad? Så? Er du stiv? Du kan spille meget til hjemme og putte dig sådan lidt. Ja, jeg tror. Hvornår skal du se mig her? Hvornår skal du se her? Hvornår skal du se her? Så går jeg væk. Okay, tak. Ja, det kan væk. Så nu bare gå. Ja. Gør det så bare. Hvilket der er sådan. Ja, for helvede, så hun stikker mig bare handen, mand. For helvede, så det er jo løg. Sådan, woo! Så satte der jo ikke i bade, mand. Jo, det klarer helt vildt fedt at følge Nikolaj, når han bliver fuld. Ja, det er jo meget. Det er sjovt, det ikke er. Jamen, jeg kan da godt. Nej, det er sjovt. Det er noget, det ikke er. Nå, det lød bare, som om du sagde, at det var sjovt, nej. Nej, slet ikke. Ej, overhovedet ikke. Skål. Så på. Hvad? Jo, for helvede, så er det bare den bare, mand. Nej, sådan her, ham her. Ham er længe sådan noget, der er to af, men du gør ikke helt af det der. Ja, det tror jeg. Men du er fuld, Nicolaj. Jeg skal ikke gøre det for dig. Ja, jeg må ikke gøre det. Nikolaj, han er så Ja. Så lidt tilbage her. Ja. For helvede. Du kan heller ikke finde ud af det. Du har en ny fejrfest, den er lidt smålig. Der er gået fuldstændig hakker i den der nat. Hvorfor? Hvorfor tager I ikke den der nøglerne på Hvor? banen? Helvede da. Du kan heller ikke finde ud af det. Okay. Så tager jeg bare nøglerne jo. Det var nøglerne ligger til siden, den der bærbare ned på siden. Sikker? Ja. Jeg kan se den. Du skal bare til at sige her, mand. Okay. Ja, du kan bygge sig så hårdt på den der. Den er han! Den er han, Truffer! Nu skal du finde hunden, så de kan bare sig. Ellers får du sgu da andre flere. Det er fucking hej, det er godt. Ja, hvad med at spille det ned? Ja, lækker, jeg har fået lidt øl på mig. Det skal jeg nok. Jeg kan ikke lade mig undskyld. Der ligger bare lidt øl lige her. Undskyld, jeg har ikke haft. Undskyld, Christine. Og jeg elsker godt minde på denne aften. En aften, hvor Nikolaj han sidder og drikker som fælles. Det var meget lille sted. Meget snart i skidsen. Jeg er fucking stiv. Fucking stiv, mand. Jeg er fucking stiv. Det er bare godt. Stangstivmester. Jeg er stangstiv, Martin. Fat. Så jeg kom ind. Jeg er fucking over. Okay. Nej. La la! Hvad? Ikke noget. Hvad så? Hvad så? Der er noget, der ringer. Så ringer jeg knap for dig, Nicolaj. Shit. Martin, jeg tror, du skal... Ja. Nicolaj. Sluk. Hvad fanden var det? Der står. Og hvem det? Det står, der arbejder her, så. Nå, okay. Ja. Han lavede røven for fint, mand. Hvad sagde han? Hun sagde, at vi skulle lave røven. Nej, hun sagde, at vi skulle gå hen til noget. Ja, det gør vi også. Ja. Godt fint. Nej. Så følger du meget til hjemme eller hvad? Ja. Hvad? Nej, kys for fanden, Christina. Jeg kysser du på piger sådan på. Hvad er det med dig, jeg kan kysse på hende? Hvad? Rigtigt.
Ja. Hvis på Rikke og Det tage tror jeg ikke, hun vil gerne have det. Jamen, det er også dyrt. Du synes sgu da billeder af en anden for helvede. Ja, hvad er det for noget, du sidder der og snaver med det her? Nå ja, okay. Ja, ja. Spil. Kom nu, du kan ikke, mand. Jeg sgu godt. Hvad gør det? Jeg får ikke 100 over. Ja, der gør det i lappen. Jeg får ikke 100 over. Jamen, skal lige... Lige sådan noget andet. Du har en spand i der. Det er en mand, der på. Ja, du behøver ikke et stykke gider med. Pause. Jeg har set 5 gange i aften. Eller nej, ikke 5 gange, 3 gange. Ja, okay. 3 gange. Ja. Ja, okay. Så er du klar? Nej, der er sgu plads til lidt mere. Er det så bundet løs? Jeg filmer dig, så du bliver overstået. I den 10? Sagde jeg til Martin, at vi ville så. Og så var det hele til morgen, eller hvad der er, der ikke har tømmermænd til min helvede. Du får ikke tømmermænd så lidt. Sindssygt. Martin, havde du tømmermænd sidst? Nej. Jeg var bare smart. Tømmermænd til indgår med hovedet i det kvæl, vi kaster op. Nå, det er lige kaster op. Før I skal. Ja. Det var lige så dumt. Så er der bunding. Så når vi bunding. Kom så. Ja, så var det med at Kom. Så er den væk. Så er den fucking væk, så. Så er den væk, du. Ja, altså, jeg ved ikke om. Nikolaj, hvad er det for et musiknummer? Hvad fanden siger du til mig? Hvad er det for et musiknummer? Det er... Hvad det hedder? Det hedder... Det er News. Nå. Og det er med... Jeg kan ikke huske, hvad han meget hedder. Men det var News i hvert fald. Musical! Fucking musical! Og det er din skyld, så. Er det min skyld? Det er fucking min skyld, mand. Det er fucking min skyld, ja. Hvad sammen? Hvad hedder det? Men jeg tror, at det er kunne ikke Og så Martin, fucking... Ja, du er stiv. Jeg er passe stiv, mand! Ja. Jeg har bare strøg. For helvede, mand. Du vil Det ikke er køre med, den at du det smiler lidt af en point, som bliver. Hvad? Det var ikke min skyld. Hvordan det? Hvor der er nok nede med jeg tager med Nikolaj. Har du det godt, mand? Ej, det. Jeg er ikke sgu da ikke gang i noget. Jeg er gang i at lægge kildet. Jeg er fucking stiv, Martin. Jo. Martin, jeg er fucking stiv. Jo, jeg ved. Jo. Ja, det. Hvad fanden laver? Jeg er fucking stiv, mand. Og hvad vil komme op med, så? Ja. Ej, det var altså den der var helt i stik for helvede. Martin, det er Jeg føler ikke det hele. det, hjælper mig. Kom her. Nej, man. Stop mig, mand. Stop mig, mand. Det er cool, mand. Det er fucking cool, mand. Det kunne da sætte dig i din seng for helvede, mand. Inden du falder om og falder ud af vinduet eller sådan noget. Om en halv minut slukker videoen. Det hører du også, Martin. Martin, du skal fucking se mig den video der, du skal. Ja. Sådan. Sådan, Don Johan. Så prøv at lægge dig ned til højre.
Ja. Jo, det skal du. Den anden højre. Det vil lige sige. Hvad? Den højre. Så stopper vi her for i dag. Farvel, Martin, for helvede, mand. Farvel til Thomas. Farvel. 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 Farvel alle sammen. Farvel. Farvel.